vaskede ikke rigtig min hud, hverken morgen eller aften. Brugte ikke så meget solcreme. Jeg vil korse mig, gøre, når nogen kommer og fortæller mig det samme i dag. Men det gik jeg ikke så meget op i. Det var først ved, at en veninde begyndte at arbejde i den kosmetiske branche. Og efter at have fået barn nummer 2 og havde tid til at kigge mig selv i spejlet, så kunne jeg se, at det jeg så ikke var det, jeg sidste gang havde haft tid til at kigge i spejlet. Blev mere og mere interesseret i, hvordan kan vi tage os af os selv, ligesom vi holder vores krop. Vi tager os af vores krop og er sunde og raske og har lyst til at forblive det på bedste vis. Bliver meget mere interesseret i, hvad kan vi skabe ved hjælp af naturlige processer i huden og vævet. Jeg er blevet sygeplejerske, fordi jeg har et kæmpe omsorgsgen. Det har man ofte brug for, når man står et nyt sted og kaster sig ud i for eksempel en kosmetisk behandling med frygten for, hvordan kommer jeg til at se ud, og har hun styr på det.